Hvad så alle sammen? Som I nok kan se på titlen af den her video, så lyder det næsten lidt for godt til at være sandt. Men det er sandt. Lige nu kan man få GTA ganske gratis frem til den 21. maj. Så jeg tænkte at lave den her video her på YouTube, hvor jeg fortalte jer, hvad man gør, og hvad man skal huske på, når man skal have det her. Hvis det ikke virker for en, hvad er det så, man glemmer? Epic Games, de valgte altså at udgive spillet gratis inde på deres Epic Games Store. Og jeg ved ikke hvorfor, det er nok fordi vi nok kan regne med et nyt GTA her om lidt. Men altså, uanset hvad, det er et gammelt spil, men det er gratis, et gratis GTA-spil, og det har det aldrig været før. Og GTA, det er altså med et single player, som er rimelig fedt. Det er med en kæmpe multiplayer også, og der er også det der RP der, som også mange spillere, som I nok også har set på YouTube og Twitch og sådan noget der. Men ja, som I kan se her, jeg sidder faktisk på en ganske ny account lige nu, fordi at jeg havde allerede fået det på min anden account. Men jeg har lavet en ny account her, og så det står egentlig gratis her. Man skal ikke gøre andet end at så lige sige get. Og jeg mener også, at man så skal have 20 factor. Ja, præcis. Det skal man huske at så smide på det her. Og det er egentlig ikke noget problem overhovedet. Det er egentlig kun noget, der gør, at du har mindre chance for at blive snydt, og din account har mindre chance for at blive hacket. Hvis nu du er så dum og naiv, at du sender din kodeord til en eller anden på nettet eller sådan noget der, så skal de igennem den her, de skal bruge dit mobilnummer. Eller din mobiltelefon, før de kan komme ind på din account. Så det er egentlig bare en sikkerhedsforanstaltning, så det smider jeg på. Jeg har et ekstra SIM-kort her, så det smider vi lige på. Så smider jeg lige en telefonnummer ind her. Det er ikke noget, I skal se det her. Smider lige telefonnummer ind. Fik jeg en kode på telefonen, sådan der. Det er lige 6 forskellige cifre. Activate. Bum. Simple as that. 219 kroners rabat. Place order. Any game purchased. Ja, der er sådan noget refund noget, men det er jo gratis, så det er ikke noget problem. Thank you. An email receipt has been sent to you. Så andet skal man ikke gøre, og så GTA ganske gratis, og man skal huske at gøre det her inden den 21. maj, så hvis I ser den i dag jo, så er det bare med at have vinde download det. I skal jo bare faktisk claim det. Så tænker jeg nok, okay Jax, jamen så efter den 21. så er det jo ikke gratis mere, og så har jeg ikke spillet mere. Jo, det har du. Spillet er ikke gratis efter den 21. Men hvis du når, og bare altså, du så, jeg lavede en order, hvor det basically var gratis. Hvis du når at lave det inden den 21. så kommer det til at ligge i din spil library inventar for evigt. Så ja, det er bare med at have vinde download det. Det var en meget kort og en mærkelig video, fordi det er ikke noget, jeg plejer at uploade på min main kanal. Det har jeg faktisk gjort før i tiden, sådan noget, hvor jeg lige har givet godt FIFA eller tilbud eller whatever. Også fordi, jeg tænker, det er noget, I burde vide det her, så det er bare sådan en lille public service announcement, gratis spil. Til gengæld så vil jeg sige, at serverne, de er nok rimelig fucked lige nu, på grund af, der er så mange, der downloader det gratis. Men ja, jeg laver også lidt den her video, fordi at jeg ligesom godt vil tage en lille overvejelse op med jer, som jeg har gået med. Og det var måske meget relevant faktisk, i forhold til, at det er et spil, vi snakker om i dag. Jeg går i fuldtid. Om 2 måneders tid. Jeg får min studenterhue her om en halvanden måned cirka. Håber jeg, hvis alt går vel. Så får jeg min studenterhue på, og så efter det, så er jeg egentlig fuldtid. Og når jeg går fuldtid, så får jeg meget mere tid til at lave fedt indhold til jer. Og jeg har gået lidt med tanken om at så lave en gaming-kanal. Og det ved jeg ikke, om det lyder sådan meget klichéagtigt eller whatever det gør. Men I ved godt, jeg streamer en del på Twitch, og der sidder jeg og spiller en hel masse spil. Problemet er lidt, at jeg føler, at med Twitch, der kan man nemt spille spil, såsom Call of Duty Warzone, Counter-Strike, Valorant, måske også GTA RP. Altså ting, hvor du kan komme ind midt i det hele, og så stadig fat, hvad der foregår. Hvis jeg nu sidder og spiller et campaign-spil, lad os sige, jeg spiller GTA Storyline igennem, det er der nok mange af jer, der har spillet, så det er måske ikke så god en sammenligning. Men lad os sige, der er en, der kommer ind på min stream, der jeg aldrig har set eller spillet GTA før. Så han ser, at jeg spiller spillet, og så er jeg 4 timer inde i den der campaign-historie, der nu er der. Og så fatter han ikke en skid af historien og whatever. Man kan ikke rigtig følge med, hvis man sådan skal spille længere spil. Og jeg vil også rigtig gerne spille det nye Last of Us 2, der kommer til PlayStation. Det vil jeg også gerne spille. Det er også meget svært at så sådan kunne følge med i det, medmindre man er der fra start til slut på stream. Og så er jeg nødt til at sætte sådan, kan man sige, så nu spiller jeg det her i dag fra kl. 15-20, og så følger I med igen på næste fredag fra 15-20. Men hvis man nu laver det som en YouTube-serie på en gaming-kanal, så er det lidt nemmere at følge med. Og sådan noget indhold, det vil jeg sygt gerne lave. Bare generelt også mere gaming-indhold, fordi jeg blev også spurgt om for eksempel nogle loadout-classes i Warzone. Det vil jeg helt vildt også gerne vise jer, og så kan jeg, hvis jeg har en gaming-kanal, så er det lidt nemmere for mig bare at smide en video op, hvor jeg lige viser en loadout i 3-4 minutter eller sådan noget der. Fordi man kan lave så mange forskellige gaming-ting, hvor man sådan kan uploade lidt mere. Der føler jeg lidt på min gaming-kanal, der sætter jeg lidt, eller på min main-kanal, der sætter jeg lidt højere krav til mig selv, så der smider jeg ikke bare en loadout-drop eller en loadout-video op som et upload. Altså, den vil jeg ligesom godt fokusere lidt mere på, kan man sige, så det bliver lidt mere en mere hvad kan man kalde det, en mere helt video, hvis I forstår. Det er lidt det, jeg startede ud med på den her kanal jo. Der startede jeg lidt ud med at lave den her slags YouTube, hvor jeg sådan lavede gaming videoer, og jeg lavede videoer, hvor jeg gik sådan lidt i dybden med spil nogle gange. Bare generelt sådan en slags gaming video, det kunne jeg mega godt tænke mig at lave, og det får jeg tid til, nu hvor jeg bliver fuldtid. Så jeg ved ikke, om det er noget, I gider at se, om det er noget, I gider at følge med i, fordi jeg tænker også, jeg vil gerne lave noget mere gaming på YouTube. Og jeg laver allerede nogle, der er stream highlights på Twitch, hvor jeg ligesom, jeg har ikke rigtig så meget tid til bare at sidde og game. Altså når jeg sidder og game, så gør jeg det for mest på stream jo. Så det er stream highlights, der er på. Men lave en hel gaming-kanal, hvor jeg kan lave, kan man sige, loader-videoer, eller jeg kan lave Let's Plays i for eksempel, ja, The Last of Us, som jeg gerne vil spille. Måske også VR og sådan noget. Man har lidt bedre muligheder på YouTube i forhold til at lave, kan man sige, nogle serier, sådan folk kan følge med i. Jeg vil gerne høre jeres tanker nede i beskrivelsen, eller nede i kommentarer, ved ikke beskrivelsen. Hvad I tænker omkring det? Det er noget, jeg har mega meget lyst til at lave. Og det skulle være sådan noget, hvor jeg tog til, kan man sige, presse-events, sådan noget som E3 og Gamescom.
Så sætter jeg sådan en optagerboks op, og jeg sætter noget kamera op, og så sidder jeg og får noget øvelig access gameplay for jer. Fordi jeg har allerede snakket med sådan nogle spilfirmaer før. Jeg var jo til Borderlands-event tilbage sidste forår, hvilket også var rigtig grinerende at prøve. Men der var jeg stadig som livestreamer, og det fungerede ikke særlig godt, synes jeg, i forhold til hvis det nu var YouTube, så kunne man sådan vise jer noget nyt gameplay, man kunne gå lidt mere i dybden i forhold til nogle tanker, man ligesom havde skabt sig. Hvorimod at streame, der skulle man skabe sig tankerne live. Det er sådan lidt, det er lidt nemmere at reflektere over en video. Sådan noget indhold vil jeg sygt gerne lave, og måske også, hvor jeg sådan snakker omkring leaks i spil, eller nogle nyheder, der har været i spil. Det kender jeg også en masse til, men det er jo ikke rigtig noget, man sådan, som jeg deler med andet end stream, og så er det sådan noget, man hører, hvis man er en af de 500-600 mennesker, der er heldige nok til at være derinde på det tidspunkt. Men det ved dem, der kommer ind i team senere ikke. Generelt, jeg har bare en masse fede idéer til en gaming-kanal, som jeg gerne vil lave. Så jeg vil gerne høre jeres tanker. Synes I, at jeg skal lave en tredje kanal, hvor jeg smider gaming-highlights op, og så videre, eller gaming-videoer? Og så kan I jo subscribe til dem, hvis I er gaming-interesseret. Hvis I ikke er gaming-interesseret, jamen så kan I måske stadig sige dem. Det er en god idé, Jax. Jeg vil ikke se så meget gaming på den her kanal. Jeg vil gerne se det sådan, eller det må du gerne smide på den anden kanal, eller sådan noget der. Alt, hvad I tænker omkring det her, skriv ned i kommentarfeltet. Jeg vil rigtig gerne høre det. Og så kan det være, at jeg svarer nogle af jeres kommentarer med nogle tanker, jeg har tilbage. Også nogle ting, I gerne kunne tænke jer at se. Er der nogle specifikke spil, I gerne vil se mig spille på sådan en kanal, for eksempel? Ja, nogle spil, I ikke vil se mig spille. Smid det ned under kommentarfeltet der. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Og så siger tak, fordi I så med den video. Og jeg håber, I kommer til at spille noget Grand Theft Auto. Man skal jo så være af den, hvis man skal spille det. But guys, it's free. That's pretty nice. Så guys, jeg siger tak, fordi I så med den video. Husk nu at smide en kommentar ned under omkring, hvad jeres tanker er omkring en gaming-kanal. Og ja, så ses vi bare i min næste video. Peace out.